Det der er trappen til første sal. For et par måneder siden, der gled jeg på et af de nederste trin, og kom ned langt hurtigere og langt mere smertefuldt, end jeg egentlig havde planlagt. I går, der var den her sket igen, så nu har jeg besluttet mig for at markere trappen for at huske mig selv på, at dens trin kan være farlige. Sådan. Pas på trappen.